Hej tøser og velkommen til den her video. I dag har jeg lavet det her forårs makeup look, som jeg kun har brugt drugstore produkter til, altså billige makeup ting og ting, som man primært kan købe i Matas. Jeg har i hvert fald prøvet at holde mig til det så meget jeg kan. Noget af det kan man ikke købe i Matas, men det er stadigvæk billige ting. Men ja, jeg har i hvert fald prøvet så meget jeg nu kan at holde mig til det. Som I også har læst på titlen, så er det her et collab med Trine Faber. Trine, hun laver også sådan beauty og fashion videoer primært, og så laver hun også sådan lidt forskelligt. Jeg synes helt sikkert, at I skal tjekke hendes video ud. Den skal jeg nok linke ned i beskrivelsen til jer. Og ja, så hvis I gerne vil se, hvordan jeg har lavet det her makeup look, så synes jeg bare, I skal se med. Okay, jeg har lige været i bad, så mit hår er vådt, som I kan se. Og så har jeg også lige renset min hud, så min hud er sådan lidt rødlig. Men lad os bare komme i gang. Det jeg synes sådan er rigtig lækkert ved sådan et forårs makeup look, det er hvis ens hud er meget sådan glødende og skinnende. Så jeg starter med at prime mit ansigt med de her Rimmel London Good to Glow highlighters. Jeg blander så farven 003 Soho Glow og farven 001 Notting Hill Glow, fordi at den ene er for lys til mig og den anden er for mørk til mig, og tilsammen har de sådan den der perfekte farve. Så ja. Jeg er faktisk begyndt at blive rigtig glad for at putte concealer på, inden jeg lægger foundation. Så bruger jeg min L'Oréal Paris Perfect Match, sådan ligesom True Match Foundation, så er det her True Match Concealeren, og den her den er i farve nummer 4. Jeg putter ikke alt for meget på, fordi jeg synes også, at sådan et spring makeup look skal være sådan forholdsvis naturligt. Og det kan concealer godt ødelægge lidt, synes jeg. Og så den foundation jeg bruger, der bruger jeg så True Match Foundation fra L'Oréal Paris, og jeg har min i farven 1,5 Lin. Og jeg blander den med L'Oréal Paris Lumi Magic Base Pure Light Primer, som virkelig er en lækker primer i forhold til det her med at få en glød. Og jeg blander det bare med min beauty blender. Og så for at sætte min... Og så for at få sat den her foundation, bruger jeg min L'Oréal Paris Nude Magic BB Powder, som er min yndlingspowder lige for tiden. Jeg bruger den hele tiden, men jeg prøver at lade være med at putte den alt for meget over det hele. Så jeg bruger egentlig bare sådan en her Real Technique Setting Brush. Og så som bronzer har jeg købt den her Rimmel London palette. Den ser sådan her ud. Der er en bronzer, en blush og en highlighter, som I kan se. Jeg har ikke brugt den endnu, så det bliver lidt first impression-agtigt. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at blive. Og ja, jeg starter med bronzing contour-agtig farven. Og jeg har ikke tænkt mig at konturere sådan meget overhovedet faktisk, fordi at det synes jeg heller ikke er så spring-agtigt. Det skal være meget sådan let og naturligt. Så derfor bruger jeg egentlig mest den her bare til at varme mit ansigt lidt op. Indtil videre synes jeg faktisk, at den er lækker nok, den her bronzer. Jeg har nemlig svært ved at finde sådan en drugstore bronzer, som jeg synes er god, fordi jeg altid vil bruge min Hoola Benefit bronzer. Det er bare min totale yndlingsbronzer. Så derfor har jeg sådan svært ved at finde nye bronzer, som jeg også rigtig godt kan lide. Og så bruger jeg også bare blushen herfra. Jeg har det lidt stramt med blush. Det ved jeg ikke, om jeg har fortalt det, men jeg er ikke sådan mega meget til blush, så det er sådan ret svært for mig at finde en blush, jeg synes er lækker. Og så nu til det, jeg synes er lidt spændende, highlighterfarven. Jeg håber virkelig, at den er god. Men ja, jeg prøver den her af. Do you see that? Nice. So far so good. Forresten så er den her i nummer 3 Golden Bronze. Der var nemlig 3 forskellige af dem, og så tog jeg den her. Nå, men så putter jeg basically den her highlighter rundt i hele mit ansigt. Fordi at that's just how it is. Okay, hvorfor er den ikke pigmenteret nu? Jo. Den er bare sådan lidt mærkelig, synes jeg. Men den er heller ikke særlig intens, hvilket måske er så ret nok, fordi så er det lidt mere naturligt i forhold til, hvis man nu bruger bare sådan mega pigmenteret en, så ser det ikke så naturligt ud. Men den er sådan lidt special. Okay, skal vi lige prøve
og teste den. Og se om den kan lave mit yndlingslille highlight på min næse. Altså, jo. Jeg ved ikke om I kan se, at den er der sådan lidt. Den er der lidt. Men den er ikke så intens. Men det er faktisk lækkert nok, fordi at den er der, men den er der ikke for meget. Det er faktisk en rigtig god naturlig highlighter. Never forget to blend. Lad os komme videre til Le Brau's. Og som altid, vil jeg næsten sige, bruger jeg min Eyelure Brow Pencil i nummer 10 Dark Brown. Den har jeg brugt i noget tid, og den er jeg mega glad for. Jeg laver mine øjenbryn på en helt anden måde, end jeg gjorde, da jeg lavede min øjenbryns rutine-video. Og jeg ved ikke, om I gerne vil have en opdateret øjenbrynsvideo. Det kunne være nice at lave sådan en video, hvor jeg viser jer, hvordan jeg klipper mine bryn, hvordan jeg plukker dem, og hvordan jeg laver dem sådan til hverdag, fordi at jeg kan meget bedre lide mine bryn nu. Men jeg ved ikke, om I gerne vil have det. Sig til, hvis I gerne vil det, fordi at, det vil jeg gerne lave. Men ja, jeg laver bare mine bryn. Og så til at sætte den bruger jeg L'Oréal Paris Brow Artist Plumper som altid. Den her er i farven Medium Dark, og den er altså bare mega god. Så lad os komme videre til Le Eyes. Jeg starter med at prime mine øjne med den concealer, jeg brugte, True Match Concealeren. Fordi at concealer virker altså super godt til at prime øjnene med. Det har jeg gjort i mange år. Og ja, det vil jeg altså anbefale til alle, som ikke har lyst til at gå ud og investere i noget eye primer. Så er concealer måske noget, der er sådan lidt mere risiko for, at de har derhjemme. Og så for at det bliver nemt at blende, så sætter jeg lige hurtigt min øjenskygge med min puder. Okay. Jeg har taget lidt forskellige øjenskygger med, for jeg ved ikke helt, hvad jeg vil gå efter i dag. Det er faktisk ikke særlig godt. Jeg er overhovedet ikke forberedt. Men jeg tænker, at jeg vil starte med min Sleek palette. Den her, den er i farven. Den her, den er deres Oh So Special palette, og jeg vil bruge den her farve. Det er egentlig basically bare en bronzing farve. Du kan sagtens bare bruge din bronzer. Men nu har jeg den her, så tænker jeg, at jeg bruger den. Men det er basically bare en bronzer. Den blender jeg bare i min globelinje. Og jeg har tænkt på, at jeg vil lave noget sådan lidt shiny makeup, fordi at det synes jeg selv er meget forårsagtigt. Og jeg tænker, at jeg vil bruge den her eyeshadow stick, som egentlig er fra H&M. Den er i farven pink. Og jeg tænker, at jeg bare putter den over hele mit øjenlåg. Nu ved jeg ikke helt, hvad jeg vil bruge på mine øjenlåg. Jeg tænker faktisk, at jeg vil bruge highlighteren fra den her palette. Den er altså sådan lidt mærkelig, den her highlighter. Det må jeg sige, men den virker. Og så bruger jeg også bare lige den under mit øjenbryn for at highlighte det lidt. Altså, den er sådan lidt speciel. Det er ligesom om, at der slet ikke er noget glimmer i den. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Det er meget sådan en naturlig highlight. Jeg har den her Smoky palette fra H&M. Jo, den bruger jeg. Bare en lille bitte smule, fordi vi skal heller ikke lave smoky eye, vel Signe? Det er typisk mig at komme til at gøre det her alt for dramatisk. Jeg tror, jeg blander den her farve og den her farve. Bare sådan her ude i det yderste af øjenlåget. Nogen vil også kalde det dit V herude. Nu skal jeg se, om jeg kan gøre det ens på det andet øje. Det er altid the struggle. Okay. Det her, det kan sagtens lige noget gala makeup, kommer jeg til at tænke på. Det er faktisk rigtig flot. Det er meget sådan spring og fresh og naturligt. I think we are done with the eyes. Jeg tænker, at jeg bare vil tage de her to farver igen, og så putte en lille bitte smule under mit øje. Men virkelig ikke særlig meget, fordi at, så ender det galt. Trust me. Det er bare lige for at balancere det lidt. Jeg tænker, at jeg vil lægge en winged eyeliner.
som sædvanligt. Og jeg bruger min e.l.f. Liquid Eyeliner også som sædvanligt. Det her, det er virkelig bare mega godt og mega billigt. Den kan købes i Føtex for hvad? 20 kroner vil jeg gætte på. Er vi der? Okay, jeg tror vi er der. Det var faktisk overraskende svært for mig at finde en mascara, som er drugstore, som jeg har herhjemme, som ikke er tørret ud. Den jeg har, som er mindst tørret ud, det er den her Big Eyes Volume Express mascara fra Maybelline. Den er tørret ud, men nu bruger vi den alligevel. Jeg skal alligevel falske øjenvipper på, så det er lige meget. Men altså, når den ikke er tørret ud, så er det altså også en rigtig god mascara. Jeg ved ikke, om jeg vil putte mascara på mine undervipper. Det kommer an på lige, hvordan mine øjenvipper kommer til at se ud. Imens de her tørre, putter jeg læbestift på. Så, den her er flot. Ja, I know what to do. Jeg tager den her e.l.f. læbestift i farven Nicely Nude. Den her, den er super flot. Så ja, den putter jeg bare på. Og nu er det sådan lige lidt voldsomt. Vi toner det lige lidt ned. Toiletpapir. Og så bruger jeg en lipgloss. Den eneste gennemsigtige lipgloss, jeg har, det er den her fra Kiko. Men Kiko er også et billigt mærke, det kan man bare ikke købe i Danmark. Hvis du kommer til Italien eller Spanien eller Frankrig, tror jeg faktisk også, man kan købe det. Så køb noget Kiko makeup. Jeg har nogle af deres øjenskygger, jeg har nogle læbestifter, og jeg har nogle lipgloss. Og det er altså rigtig godt. Den her lipgloss er deres 3D Instant Volume Plumping and Refreshing Lip Gloss. Og den er mega god. Jeg bruger den rigtig meget. Ja, den er jeg bare rigtig glad for. Og den putter jeg bare lige på for at give sådan et glossy look, fordi at, det hele skal skinne, når at det er forår, synes jeg. Så. De vipper, jeg bruger, det er et par Depend vipper. De ligger heroppe. Jeg har bare brugt dem mange gange, så don't judge me. Men det er faktisk nogle limited edition, og de er i nummer 4667. Og det er sådan nogle halve nogen, som kun er til det yderste af dine vipper. Ja, den bruger jeg. Så nu er vipperne kommet på, og jeg føler lige, de skal lige sætte sig. Jeg tror, jeg vil putte en lille bitte smule mascara på mine undervipper. Og der er det ret smart med den her mascara, at den har en overvipperne og en undervipperne mascara børste. Så undervippebørsten, den er sådan meget lille og præcis. Hvilket er lækkert, når jeg ikke vil have så meget på. Og så lige for at lave pring over i'et, tager jeg den her Rimmel London Cool Eyeliner i farven 071 Pure Bright. Jeg kan ikke finde ud af at sige W og R på engelsk. Så. Ja, det her det var så det færdige make-up resultat. Jeg synes selv, at det er rigtig flot og meget elegant og meget sådan tøset på en eller anden måde. Og ja, jeg håber bare, at det har været en okay video. Det er en af de første gange, jeg laver sådan en her video, hvor jeg lægger make-up og sådan skal sidde og snakke på samme tid. Så jeg håber, at det har været sådan okay at se på. Og ja, jeg håber bare rigtig meget, at I kan lide looket, og at I vil like videoen, hvis I godt kan det. Og ja, så håber jeg også bare, at I har det mega godt, og at vi ses i min næste video. Hej hej!